Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag er det min første video, og nu vil jeg vise, hvordan man tegner en kattesuperhelt. Okay, det første vi starter med, det er at tegne nogle takker. Nu skal vi forestille os, at han skal have en trøje på. Og så gør vi sådan her, fordi at han skal have en kappe på, fordi han er en sort. Mangler et lille putaftryk. Jeg synes, han er færdig. Det her, det er det endelige resultat. I kan selvfølgelig også tage nogle venner til ham. I kan også sende tegningerne ind til mig, hvis I har lyst.